God lørdag. Det er så min dag 27 i online. Jeg har været helt vildt meget online, flere hundrede timer nærmest, tror jeg. Tænk på det tid til at lige at neddrosle. Det tager lang tid. Det tager lang tid at starte sådan nogle IP-konto op igen, men jeg har prøvet det før mange gange i gamle dage. Så er jeg også træt nu, så jeg trænger lige til, når jeg nu siger, at jeg skal være online 10 timer om dagen. Jeg kan bare lige være online en time eller to om eftermiddagen, og en time om aftenen eller halvanden eller sådan. Så, men jeg kan godt lide det der spænd. Men jeg har også startet sådan en konto nummer 2. Den har jeg sat i Windows mode, så det var meget enkelt. Der kom bare sådan en enkelt tynd bjælke oven. Jeg troede, alle mine vinduer, jeg sat rundt omkring, ville blive rykket helt rundt. Det skete der ikke. Der kom bare sådan en lille bjælke på. Så det skal vi lige have gjort der på den anden. Du skal lige have startet den op. Så jeg ved ikke, om den husker. Den husker, og nu putter den ene konto Windows mode, og den husker, og den anden er fuldt at finde ud af, ikke? Så den starter op der, men jeg har været Lidl også, fik lige hentet 2 cola. Så der er noget kold cola til kl. 8 i aften og sådan noget. Lige spist 2 boller der, og rullepuls, men det holder sig faktisk helt til december, det er november næste måned. Så den holder så over en måned. Så jeg har 3 kilo pomfrit, men jeg tænkte mig at lave pomfritter i aften. Lige gennem, så er halvdelen af det der. Der er også sådan en frikadelle, så lige kogende ris. Så har jeg købt sandstænger, men det kan være sandstænger. 4 billige kits koster 7 kroner lige. Lille smule slik, jeg har taget på stykker. Så jeg trænger også til sådan en helt lang slap af i aften. For eksempel på klokken 6 aften til midnat, jeg bare ligger og ser Star Trek og YouTube. Jeg har også alle de ting på Wikipedia, jeg gerne vil læse noget af. Den der computer er 7 år gammel. Nej, den husker, man kan ikke køre den ene fullscreen. Den anden skal bare være Windows mode. Jeg vil oplade min mobil. Der er lidt varmt nu, fordi solen skinner, men bliver hurtigt koldt igen. Så lad os lige tage min jakke på igen. Klokken er 2:30, solen går ned. 5-6 tiden allerede, så solen væk jo. Så har jeg fået rent sendetøj på. Der er YouTube-penge på vej om 14 dage. Jeg har ekstra mange penge i næste måned, fordi jeg har ikke ret skat. Jeg har ikke nogen betaltrækning, så de skal altså gemmes. Så det der er masse. Jeg har ekstra varmeregninger også. Skal afdrage en ny restskat fra januar, på min kontovarme stiger. Nå, det laver bare sådan en bjælke deroppe. Vi skal lige have vores. Der er simpelthen 100.000 skills. Det er jo helt vildt, ja. 100.000 gratis skills. Så lad os putte den på min main konto. Tusind skills og 5.000 mere.
Hvad lige, hvad er det? Jeg kan ikke huske, hvad jeg vil lave. Jeg vil hente mineraler, tror jeg, op i Amager. Men altså, jeg skal ikke til at bruge 400-500 måneder på det her. Jeg har to sådan nogle megakonto, to gange 40 euro om måneden, og så købt 100 vis af kroner. Nej, jeg tror, jeg vil hente noget mineraler. Stack. Og den er fyldt, også fyldt det her, vi skulle tilbage til Amager. Det står den allerede på. Så jeg skal lige i gang, ja. Så vil jeg bare lægge mig her lidt varmt. Nu skal jeg lige tjekke min mobil. Jeg skal også noget strøm på den her. Men altså, jeg har fået doneret. Jump. Lad os lige sætte autoen, den er sådan lidt underligt tung at trække. Nok fordi der er så varmt, den er sådan helt mærkelig computer. Så jeg vil lige sætte autopiloten på nu. Ej, jeg fik jo doneret 4 milliarder. Det er nok til at kan starte den her handel her. Det kan jo så, selvom det bliver en gratis konto, så kan jeg jo nok fortsætte med det. Så jeg vil lige til den der Amager station. Jeg vil lige dertil at læse den her, hvor jeg kigger på noget andet. Nej, fordi jeg tror, det er gammel. Jeg ved ikke, om jeg kan ligge og flyve Amager til Jita med et fragtskib, mens jeg ligger og ser Star Trek, for eksempel. Jeg skal flytte noget. Der er det der. Der er nærmest 100 millioner titanium. Og de købte pyrite for 11,3 i Dodixi. Det er 10 jumps kortere end af Vita. Så det var en god idé at prøve at flytte der til. Sidst var prisen i Vita var den 11,21. Så det er som om meget det der mineraler, det stiger. Og se her, hvad jeg købte, men det kan man så ikke se på det her kamera her. Det kamera er mega irriterende. Det er kameraet nærsynet. Hvad jeg har fået solgt. Det er 27 millioner titanium. En station, der hedder Shahisha et eller andet. Så lige lad den jumpe der. Jeg tror, de ligger derude nu.
stadigvæk. Og nu har jeg glemt at zoome ud. Så jeg vil ikke lige lukke vinduet ned, for jeg tror, jeg har glemt at lukke det program, jeg starter op. Det har jeg ikke lyst til at filme. Det program, man starter op med, står og ligger ind under. S H J K element B Q R S. Det ligger stadigvæk. Det ligger 28 millioner titanium der. Der kan være 6, 6, 12, 18, 4, altså 6, det er 4 mere, 4 laster. Så. Jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg købte, men det er jo skal op og sidde. Hvad der købt i løbet af natten og i går, så de over, altså man kan ikke, de overflyder ind hele tiden. Jeg har vist buy på 5 jumpsuit, så det er noget jeg har solgt. De der, det er noget jeg solgte i Dudixi i går. Så fløj jeg tilbage, så der er kommet 100.000 til Tempe, har jeg set, og så de der 28 millioner på 100 millioner, det har jeg også set. Så der er sådan lidt pyrite rundt omkring, men det er til 8,65 tror jeg. Så det er en god handel for mig, for jeg kan sælge det til 11,4. Men jeg får ikke så meget af, jo, der er kommet 650.000 derop. Jeg har fundet 650.000 i, jeg kan ikke læse, hvor står det der. Mappene, når der står. $650.000 der. Og 100.000 pyrite mere, så der er kommet 1 million. Så det kommer jo stille og roligt. Der er en, der solgte mig large standards container. Så jeg får 1 million pyrite, så får jeg lidt af hver. Jeg har fået 1 million pyri, men de bliver altså bedre med at byde ind over hele tiden. Så, og den her konto bliver også sådan en alfa-konto snart. Altså det koster penge at have, når man kun have 5 millioner skills. Når man har sådan en alfa-konto, betyder man, kan også begrænse altså en mængde af salgsordre og sådan noget. Plus er der også et label meget mit, jeg har jo nede på 2,5% eller sådan noget. Det, når det er en gratis konto, så stiger det igen. Jeg har også kun 15 år, noget kan man jo slette. Jeg kan slette det der container order. Man må lige finde ud af på den anden, hvor mange order man må have sådan. Så har vi købt 2.000 af sådan nogle skibe. Jeg har også isogen til 3,35 der. Køber stadig large standard containers. Den der container der i rampe koster penge at sætte op. Lad den bare være der. Mega sejt, der har jeg 5 jumps ud. Og Mexalon, jeg kan ikke huske Morfite. Og så har jeg det der pyrite hernede, den der lavet sådan en på 100 millioner. Så jeg har fået 11 millioner. Og så er der en til 8,5 har jeg også, men det er 5 jumps ud. Så vi kan lige se, vi kan godt se, vi er i et domæneområde her, vi kan godt se nu. Så det er så min ordre hernede, 8,65.
Nej, der er 8,69. Det er så to jumps ud. Det siger, jeg har 3, 4, 5. Altså, jeg har 3, 4, 5 jumps ud, har jeg højeste bud, men ikke mere her. Så, men det er altså kun 1 million. Mine er 89, så den ændrer altså ikke. Det er kun 1,8 million. Og resten, det er på stationen, så har jeg sådan set, han skal nok få det der. Og resten har det her også, jeg har her. Jeg har, men den der, han skal bare lige have 1,9 million. Så ligger de andre der, men jeg har dem også 5 jumps ud. Det er min order dernede. Nå, kom, vi skal lige måske udvide den lidt. Den er ikke låst fast, så lad os lige låse den fast nu. Så jeg har 5 jumps ud, der har jeg, og der er kun lige en på 1,9 millioner før mig. Også på dem her til 8, så når de der 100 millioner, 90, 89 millioner, så har jeg også 58 millioner hernede. Så lad dem bare være, for det koster en formue at ændre dem. Jeg tror vi er i Amager, det jeg kan se en masse på mine radar her. Jeg tror lige skal gøre, det må ikke dække mine radar. Jeg kan lige sætte den der på, så hælder den ryggen og rykke den længere den anden vej. Ej, jeg må ikke dække min radar, det er den jeg bruger. Så jeg har på købt og ind og solgt mig 600.000 pyrite et eller andet sted der. 650.000 pyrite hernede i mapnen. Så der kunne vi jo flytte til og hente. Så jeg kan også lige lukke den, jeg skal lige fjerne, bare lige lukke den ned, at den bare åbner op, så kan jeg godt filme. Jeg lige lukket ned, for så kan den køre sådan her. Fordi så kan jeg åbne alt muligt andet, så kan jeg se Netflix, men jeg tror ikke den er så kraftig nok, min computer. Nej, så kan jeg lave noget andet, så kan jeg kigge på min mit airline sim spil, kan lige opdatere den. Jeg er ved at gå konkurs. Jeg har kun 1,7 millioner og sådan noget. Nu er jeg så 1,5 million. Jeg har også en gæld på næsten 1 milliard. Jeg skal betale 2,3 millioner, skal jeg betale. Personal Manager skal betale 2,3 millioner på tirsdag. Og 2,2 millioner ned på. Så lad os lige fyre en enkelt link der. Men det er jo sådan noget andet. Nu spiller vi. Jeg skal lige fyre den her. Og fyre den der. Jeg prøver at holde den lidt nede. Jeg mangler fyre 2.000. Jeg har ikke råd til det. Så det er 2,2 millioner, jeg skal bruge. Men jeg har mulighed, fordi jeg får en nødlån. Så, men nu er der jo langt, det er kun lørdag, der er lang tid til tirsdag på der. Jeg spiller stadig det der Prosperous Universe, spiller jeg stadigvæk. Må lige klog på senere, nu spiller vi EVE Online. Det er sådan lidt nemmere, fordi så kan jeg lave noget andet også. Så lad os læse op, ikke? Men det der Mixalon, der kan man have 100, flere 100 millioner i lasten, så tænk mig, at jeg skulle have sådan en
Okay, så er sådan et ekstra stærkt skib. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med alt det her bjerge og mineraler og sådan noget. Så jeg har 72 millioner til træning mere. 20 millioner per rit. Der er snart 1 million. Mexanon her. Med det der megasite, de 20.000 megasite, der er så 100 millioner. Her der er 100 og 2, så bare de to ting, det er 200 millioner. Hvis jeg fylder det der i lasten, det er 250 millioner, det fylder ikke sådan meget. Altså hvis jeg putter den her i lasten, ja, over 100 millioner den her. Det fylder ikke selv, så er lige pludselig er en 500 millioner i lasten, så tænker jeg, at det skulle nok være bedre skib. Så de der sydrene der, det er en halv, det er sådan en 500 millioner kun. Nej, det der let, der er næsten ingenting i lasten, der er kun 9-10.000, der er en kvart milliard her, der er 100 millioner nok, så 60-57. Og 99, der er 250 millioner i last nu. Så lad os flyve ud til det der Mayhem, hvad nu det hedder. Nej, Mapnen. Og hent der. Lige tøm der, så sæt den på afstand. Når jeg kommer derud, så kan jeg se, hvor langt der er. Så kan jeg jo så gå ud og tage mig nogle, og lige sætte den afsted, hvor lige tage mig nogle sandstænger. Så jeg gør ikke noget ved de der. Jeg gør ikke noget ved de der pyriter over der lige nu. Fordi det koster en formue og bare ind der med 0,01 isk op, og det kommer ikke til at hjælpe noget, fordi jeg så om en time, så er der en anden en sådan over på det der. Så jeg har top order fra jump 3, 4, 5. Når nu bare er lidt tålmodig, der er kun 1,9 millioner pyrite fra mig, det får en hurtig jo. Fordi så har jeg så topboarder igen fra jump 1, 2, 3, 4, 5. Nej, fra jump 2. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, så er jeg topboarder igen. Så er det nogle selskaber, vi kan også tage et stykke op vinkum her. Okay, vi har også en lille hyggesæt her. Det er en vinkum. Så meget. Det er der. Jeg har fået turneret 4 milliarder. Så prøv at nøjes med det. Jeg har nøjes med det at spille gratis. Det koster mig ikke 1.000 kroner.
Mig også. Jeg har tre andre karakterer også. Overføre penge imellem ens egen karakter. Jeg har ikke gjort det endnu. Tjek mit mobil. Lige finde ud af, hvad jeg skulle gøre med alle de der mineraler. Bare kan lade det være, som det er nu.